Og jeg er i praktik i politisk og økonomisk afdeling på ambassaden i Berlin. Mest af alt så har det bare været dejligt at se, at nogle af de ting, man har lært på universitetet, de også kan bruges i praksis. Arbejdet som praktikant på Danmarks Handelskontor består blandt andet i at lave distributørsøgninger, men også konkurrentanalyser for danske virksomheder, som ønsker at eksportere til det tyske marked. Du skal tage praktik på Danmarks Handelskontor i Hamburg, fordi du er mod på nye udfordringer, fordi du vil lære mere om de brancher, hvor Danmark står stærkest, og fordi du vil styrke din kulturelle og sproglige viden om Tyskland. Der er sikkert rigtig mange gode grunde til at tage praktik på universitetet. München er selvfølgelig rigtig kendt for deres oktoberfest og ligeledes fodboldholdet Bayern München. Herudover kan man få en masse oplevelser, især på det internationale område, da der er et rigtig stort og udbredt internationalt miljø her i München.